Okay, jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal kalde den her video. Om jeg skal kalde den What I Eat in a Day på min kostplan, eller om jeg skal kalde den Politiet kom og ringe på min dør. Ej, jeg har været sådan helt, jeg ryster helt stadigvæk. Jeg er seriøst helt i chok. Hej alle sammen og rigtig mange gange velkommen til den her video. Den her video den kommer til at være måske lidt sådan et indledende afsnit, eller i hvert fald første afsnit af min sundhedsflip. Jeg kommer i hvert fald til at snakke lidt om det her, som jeg er ved at eksperimentere med mig selv lige nu. Jeg er nemlig begyndt at spise efter lidt kostplan, og jeg er begyndt at træne ret ofte. Og alt det kommer jeg altså ind på i den her video. Og så vil jeg faktisk fortælle jer sådan lidt, hvad jeg spiser på en dag. Så det er lidt en what I eat in a day. Det kan man vel godt kalde den. Lige nu der er klokken 1:15, og det har faktisk været en lidt hektisk morgen. Men her i morges, der filmede jeg altså og forklarede, hvad der skete, så det synes jeg lige, at I skal høre her. Okay, så hvis I vil vide, hvad der skete med politiet, så ligger jeg faktisk bare her i min seng. Jeg er lige vågnet, og så er der sådan et skjulnummer, der bliver ved med at ringe til mig. Og jeg tager aldrig skjulnummer, fordi at jeg ved godt, nogle gange så er det bare folk, der har fået mit nummer. Og så skal de lige bekræfte, det mig, og så kan de sådan sælge det videre. Altså, det fuck jeg tager. Så jeg tager generelt aldrig min telefon, når skjulnummer ringer, eller det er et nummer, jeg ikke kender. I hvert fald, det der skjulnummer blev ved med at ringe, og jeg blev bare ved med at lægge på, fordi at, det var så irriterende. Så går der cirka 25 minutter, og så ringer min dørklokke, og jeg tror selvfølgelig bare, det er en pakke, fordi at der kommer altid pakker imellem 8 og 10. Så jeg går op, så hey, hvem er det? Okay, der var rent faktisk nogen. Og så får jeg så at vide, det er Sigurd fra Københavns Politi, vil være sød at lukke op. Så jeg går sådan der lidt i panik, og sådan, ja selvfølgelig, og lukker op. Og så kan jeg så høre, der er en mand på vej op, og der er mange scenarier, der når at gå igennem mit hoved. Fordi i starten så tænkte jeg, er det måske ham, der ringer på skjulnummer, og nu vil han gerne op i min lejlighed, så nu siger han bare, at han er på politiet, og så har jeg lukket ham op. Eller er det rent faktisk en politimand? Så jeg åbner mit hoved der, og kommer der en politimand op, altså fuldt udrustet med den sorte dragt med skudsikker vest og det hele. Og jeg tænker bare, altså jeg når at tænke, hvad har jeg gjort et eller andet? Sådan jeg forstod absolut ingenting. Jeg er sådan, hej. Så siger han, hej Louise, det er faktisk bare fordi, at du har et vindue, der står og blafrer lidt i vinden. Og så tænker jeg, fuck, men gæt hvad der også sker. Mine trofaste seere, I har nok set de videoer, jeg har lavet om min overbo. Jeg har i hvert fald snakket lidt om det. Han har virkelig prøvet at gøre livet surt for mig. Og det er simpelthen bare fordi, jeg sagde fra, da han blev ved med at gå ind i min lejlighed. Og han havde en nøgle, jeg ikke vidste, han havde. Og mange af de gange, han gik ind, det var mens jeg lå og sov. Men ja, der forklarer meget mere ind i den video. Og når jeg flytter ud herfra, så får jeg også en helt storytime. Fordi jeg har da aldrig nogensinde mødt og oplevet en mand som ham. I hvert fald, jeg har ikke set ham i 100 år, for jeg vil ikke have noget med ham at gøre. Jeg synes, han er ubehagelig mand. Og det har jeg sagt til min udlejer. Det der sker, når jeg åbner døren også, det er, at en vis person kommer ned og stiller sig bag politimanden sådan her. Ja, I gættede rigtigt. Det var min overbo. Han kom så ned og spillede smart og stod bag politimanden sådan her. Og jeg tænkte bare, hvad fuck er det, du laver? Jeg har lyst til at... fuck, kan man ikke tage og kigge på? Altså, og han er bare sådan... fordi at han kommer aldrig ned til mig, eller siger noget til mig, eller noget som helst. Det er alt sammen over mail, og sådan, fordi at det er der, han kan bruge sine formelle ord. Så at han kommer ned og står sammen med politimanden, det bliver bare så pissed over. Han er virkelig irriterende. Nå, men det er faktisk ikke der, hvor mit fokus ligger lige der, for jeg skal selvfølgelig ind og finde det vindue der. What the fuck? Ja, det står så der, men på det tidspunkt, så kunne jeg ikke se det, så jeg løber bare lidt rundt og tjekker alle vinduer her, og tænker, hvor fanden er det? Jeg kan ikke rigtig se et vindue, der sådan... er ved at falde af. Og som I måske kan se, så har jeg dobbelt vinduer. Det har mange sådan københavner lejligheder. Men jeg har i hvert fald dobbelt vinduer. Jeg kan lige prøve at åbne, så kan I se, hvordan det... ser ud. Men det yderste vindue, det bliver ligesom holdt fast med sådan en her, så der er ikke så meget. Altså sådan, ja. Og jeg åbner faktisk aldrig de her vinduer, fordi det er her, min stol står. Så sådan, jeg kommer aldrig herhen og skal åbne et vindue. I kan også se hængslet der. Det er jo totalt rusten. Altså, det er virkelig, virkelig gammelt. Så det, som jeg tror, der er sket, det er her for noget tid siden, der havde jeg faktisk vinduespusser. Det kan være, at han ikke har fået lukket vinduet ordentligt i det, han har pusset det. Fordi hvis han ikke har puttet det ordentligt ned, altså de der hængsler, så kan det godt være, at det har kunne med vindens kraft få sådan viklet sig op igen. Det skal i hvert fald lige siges, at jeg i hvert fald ikke selv har åbnet vindue og glemt at lugte, fordi jeg ved selvfølgelig godt, det er alvorligt, at man skal huske at lugte, og hvis man har det åbent, så skal man også huske at haspe det fast. I kan se her, så er der sådan nogle hasper, som man så skal haspe fast til en krog, der hænger derinde. Sådan så sådan noget her netop ikke sker. Den øverste her, den havde ligesom fået skubbet sig af, så det stod sådan lidt skævt. Sådan her.
Og det er ret tungt, faktisk. Nå, men jeg stod så der, og jeg havde så fået fat i det, og så stod jeg og tænkte, fuck, for jeg kunne ikke selv få det af. Altså, det sad virkelig godt fast, fordi det nederste hængsel der, det sad stadig normalt fast. Og politimanden og min irriterende overbo, de stod derude, så jeg råbte lidt efter hjælp fra ham der politimanden, fordi jeg kunne ikke selv få det af, og jeg stod sådan lidt og holdt det. Og i mellemtiden, så kunne jeg også godt se, at politiet havde spærret af lige nede foran med sådan noget polititape. Det så sygt i hovedet ud, altså det lignede, der var sket et mord. Ej, jeg fik så dårlig samvittighed. Jeg ved selvfølgelig godt, det er mig, der har ansvaret, men jeg har simpelthen ikke selv gjort det. Det er ikke, fordi jeg selv har glemt at lukke det eller noget. Jeg tror bare, at rigtig kraftig vind og et meget gammelt københavnerlejlighed, der er virkelig ved at mørne af bare i sig selv, det er bare ikke en god cocktail. Jeg har i hvert fald ikke selv glemt at lukke det. Det ved jeg, fordi jeg går alligevel heller aldrig derhen og åbner vinduet. Der er sket et eller andet, jeg ikke ved. Jeg kan ikke forklare det, men det er... Eller jo, det kan jeg jo faktisk godt. Men ja, politimanden, han er rigtig sød. Han hjælper mig med at få det her vindue af og stiller det her. Og så siger han bare sådan, han prøver at forklare mig, hvor alvorligt det er, fordi hvis det falder ned og rammer ind i hovedet, så sker der jo noget. Heldigvis så var der ikke nogen af butikkerne på strøget, der var åbnet endnu, og der gik nærmest ingen mennesker. Det var stadigvæk sådan om morgenen, så sådan chancen var rigtig minimal for, hvis det nu faldt ned, som jeg ikke tror, det ville. Og jeg sagde selvfølgelig bare, ja, jeg forstår godt alvorligheden. Det har jeg også blevet briefet på før. For jeg har virkelig også altid været opmærksom på at huske at lukke begge vinduer, og hvis det er det yderste vindue, så i hvert fald huske at haspe det fast, så det gryer nogle vegne. Så jeg ved virkelig ikke, hvad der sker, men ham deroppe, han vil lave drama overalt, så derfor har han selvfølgelig tilkaldt politiet, i stedet for lige at sende mig en sms. Nå, men politimanden skulle så have mit ID, og jeg fandt mit pas frem, og så skulle han så stå og ja, indtaste alt muligt i sin blog og sådan noget. Men han var faktisk virkelig sød, og jeg prøvede bare at forklare mig, at jeg ikke vidste, hvad der var sket. Så sagde han, ja, selvfølgelig, men det er dit ansvar og sådan noget, så det ved jeg også godt. Det er bare især, man ved godt, det er sit ansvar, men det er jo ikke ens skyld. Altså sådan, jeg kan ikke gøre for det her. Altså sådan, det er jo noget, der sker. Det ville have sket ligegyldigt, hvem der boede her, og hvad der var sket. Altså sådan, nå, men i hvert fald, politimanden sagde, no worries, og sagde god jul, og alt det der skete selvfølgelig heller ikke noget. Og det, der så sker, det er, ja, nu kommer det, der pisser mig mest af. Min overbo, han står så stadigvæk derude og venter. Så når politimanden går ud, så går min overbo med politimanden ned. Og jeg tænker bare, hvorfor gør han det? Han bor deroppe, og hvad fuck graver det ham det her? Det er ikke noget med ham at gøre. Jeg kan så høre, at min overbo, han står og siger noget med. Nu snakker jeg lige lidt lavt, fordi jeg føler, at han kan høre alt. Det, som jeg så kan høre, det er, at min overbo, han siger et eller andet med, at ejerforeningen har haft mange problemer med mig før. Og at det her med vinduerne, det er noget, jeg gør tit. Og jeg forstår. Altså, han stod bare løg. Et, hvad bagtaler mig til en politibetjent? To, hvad blander dig? Tre, hvad står sådan her bag ham og spiller smart? Men ja, der har været fucking meget drama, og det hele kommer i en storytime, så just wait to one year, når jeg flytter ud. Han stod i hvert fald til politibetjenten og sagde alt muligt lort, og han stod virkelig bare bagtalt mig, og jeg har bare lyst til at skrige. Det er fucking løgn, alt det han siger. Men igen, jeg var lige stået op, jeg rystede stadig, jeg havde adrenalin i kroppen, jeg var bare sådan, jeg orker ikke noget med ham. Altså, jeg orker det ikke, vel? Så hørte jeg også, at politimanden sagde, jamen, vi kan ikke gøre mere. Hvad har du bedt dem om at gøre? Til sidst så gik politimanden, jeg tror bare, han ikke orkede mere. Hvad skal jeg gøre? Ja, fuck, han irriterende. Altså, han fucking irriterende. Jamen, jeg kan slet ikke. Jeg ringede også bare til min mor og var bare sådan der. Åh. Selvfølgelig er det alvorligt, hvis der er et vindue, der står sådan lidt og blaffer. Især på strøget. Men hvorfor fanden har han så ville vente i så lang tid på, at en patruljevogn kom frem? Hvorfor vil han ikke bare skrive en sms til mig? Hvad man ikke gør for drama. Og nu skriver han en mail ud til alle med, at ja, politiet har været her. Og, Det er simpelthen så irriterende. For altså, når jeg flytter ud herfra, så glæder jeg mig til, at jeg kommer væk fra ham. Det er vidderligt det eneste sådan dårlige ved at bo her. Altså, hvis I gerne vil blive chikaneret og hver måned have en ny klage, der ikke giver nogen mening, så bo her. Nå, men det var i hvert fald en lidt voldsom morgen. Ja, videre med videoen. Ja, så er vi tilbage. Jeg synes måske, det var et lille indslag, jeg lige følte, jeg gerne ville dele med jer, fordi I er jo mine venner, og jeg deler selvfølgelig så meget som muligt med jer. Det var i hvert fald ret voldsomt at blive vækket af politiet. Det har jeg godt nok aldrig prøvet før. Det var lidt voldsomt, og det har bare også resulteret i, at jeg synes, ham ovenover er pain in the ass. Altså, det er hvad jeg kan sige. Tænk, at man gør så meget for drama. Altså, helt sindssygt. I kan lige få nogle billeder af mit hængsel her, som I kan se, så er det rigtig rustent og rigtig gammelt. Men ja, ham deroppe, han vil jo gerne sætte alt skyld på mig og få mig til at ligne en eller anden, der gør det med vilje og er totalt kriminel. Nok om det. Det er faktisk slet ikke det, den her video, den skal handle om. Jeg tænker bare lige, at jeg vil fortælle jer lidt om det her sundheds noget. Jeg er jo
influencer. Og det vil sige, at jeg har jo stor indflydelse på en masse, der ser med. Jeg vil bare gerne lige sige, at der er rigtig mange piger og drenge for den sags skyld, der godt kan have en tendens til at få lige pludselig et rigtig usundt forhold til mad og træning. Og det er slet ikke det, jeg prøver at give her. Det er faktisk bare noget, jeg har aftalt med mig selv. Og så spurgte jeg på min Instagram, om I kunne tænke jer en video på det, fordi at jeg skrev, at jeg var begyndt at her over vinteren virkelig at ville sådan gå all in på kost og træning. Og sådan lidt eksperimentere, sådan, hvad er det egentlig, der kan ske. Og så spurgte jeg egentlig bare, om I havde lyst til sådan lidt at følge med på den her rejse. Og det sagde I simpelthen ja til. Og der var rigtig mange, der spurgte, om jeg ikke kunne lave sådan nogle lidt løbende videoer. Så det er det, jeg kommer til at gøre. Den her video er altså slet ikke sådan noget med, at jeg skal på en eller anden sindssyg kur og bare træne helt vildt sindssygt meget. Det er noget, jeg har aftalt med mig selv, at jeg godt lige vil prøve at leve lidt sundere. Og så vil jeg faktisk se, om jeg kan se nogle resultater på det. Den måde, det startede på, det var faktisk, at jeg, når jeg sidder og redigerer mine videoer, så lægger jeg jo mærke til rigtig mange ting med mig selv, som jeg måske bare lige lægger mærke til, når jeg kigger mig selv i spejlet. Men det var faktisk, da jeg sad og redigerede min Paris-vlog. Jeg sad altså lige noget, altså lige hård. Der kunne jeg bare se, at jeg var begyndt at få sådan rigtig meget dobbelthage. Nu filmer jeg også noget fra. Der var bare virkelig meget en tendens til, at jeg fik ret tit dobbelthage. Og jeg føler altid lidt, at jeg kan følge med i min vægt, hvis jeg sådan får meget dobbelthage og sådan noget. Alle er selvfølgelig bygget forskelligt. Det kan også godt være, at der er nogen, der har mere kronisk dobbelthage. Jeg følte bare, at jeg kunne se på mig selv, at jeg var blevet lidt sådan større her omkring. Og det, der også var sket, som jeg havde lagt mærke til forinden, det var, at nogle af mine bukser, som jeg plejede at kunne passe helt vildt godt, nogle var endda lidt for store, de var begyndt at sidde mega stramt på mig, især om maven. Og sådan, det var som om min mave, den ligesom sådan bulede lidt ud, når jeg havde bukser på. Fordi at når jeg tager i byen, så tager jeg altid bukser og så en eller anden top på, og det er altid sådan, hvor man lige kan se lidt mave. Men min mave bulede bare sådan ud der. Det var egentlig fordi, at jeg var sådan en ordentlig mæt eller sådan. Det var bare sådan, det var blevet-agtigt, og det var bare, jeg kunne bare mærke, at sådan, hvad fuck sker der? Og så sad jeg faktisk bare sådan og kiggede lidt, og så kom der bare sådan en pige op på TikTok, som lavede sådan nogle træningsvideoer og fortalte lidt om hendes sådan journey og sådan nybegynder tips og sådan noget. Og så tænkte jeg bare, ved du hvad, nu er det nu. Der er ingen undskyldninger. Nu vil jeg prøve at leve lidt sundt. Jeg vil lige prøve at gå på sådan en kaloriekostplan. Og så vil jeg bare prøve at træne, når jeg kan. Og bare lige prøve at sådan, ja. Fordi der er absolut ingen undskyldninger nu. 1. Det er vinter. 2. Jeg går ikke i skole. Før var min undskyldning meget det der med, at gymnasiet fyldte så meget. Og jeg havde intet overskud, når jeg så kom hjem fra skole. Og i weekenden lavede jeg noget andet. 3. Jeg bor alene, så jeg kan virkelig lave det mad, jeg vil, og spise det, når jeg vil. Altså sådan, der er ingen undskyldninger for mig nu. Jeg har også altid virkelig gerne vil prøve alt det her, men der har altid været et eller andet, der står i vejen, og nu står der intet i vejen, så det er derfor, jeg prøver det her. Min plan er faktisk bare at prøve at spise efter en kalorieplan, der hedder 1500 kalorier om dagen. For nogle er det mange, for nogle er det lidt. Igen, det skal lige siges, at vi alle sammen er jo 100% forskellige, og I skal slet ikke sammenligne med mig. Hvis jeg sådan skal fortælle lidt om mig selv, så i de yngre klasser og sådan noget, så var jeg altid sådan den højeste pige, og jeg tror bare, det er, fordi jeg ikke voksede, siden jeg var 11-12 år gammel-agtig. Jeg er 1,69½. Jeg er faktisk ikke 1,70. Jeg er lige under. Men det er altså så høj, jeg er, og det har jeg været i 100 år, og nu er folk jo begyndt at vokse over og sådan noget, så nu er jeg meget average i højde. Men jeg har også altid været sådan ret robust bygget. Jeg har haft sådan meget atletisk krop. Jeg har selvfølgelig været til den slanke side. Jeg har aldrig været sådan der overvægtig. Jeg har altid været normalvægtig, og det er jeg også glad for. Der er ikke noget der. Og jeg har også altid prøvet at leve sådan rimelig sundt. Altså mine forældre har jo altid været meget sunde i det. Især min mor. Hun spiser vidt et grønkål i en skål om morgenen til morgenmad. Så jeg kommer egentlig fra et meget sådan sundt miljø og sådan noget. Og har fået gode sådan sunde vaner. Jeg spiser ikke hvidt brød og sådan. Det ligger bare til mig at købe fuldkornsbrød, hvis det er. Ja, jeg føler, der er sygt meget at snakke om. Men nu skal jeg lige prøve at sådan holde fokus. Sidste weekend, faktisk for en uge siden cirka, der downloadede jeg så en app, der hedder LifeSum. Den er faktisk mega genial. Den hjælper dig lidt med din kost. Det som jeg gjorde, det var, at jeg indtastede min vægt. Hende på TikTok, der fortalte lidt nybegynder tips. Hun sagde nemlig, at hvis du gerne vil sådan der have den der atletiske krop og sådan noget, for det vil jeg sygt gerne. Jeg vil gerne træne, og jeg vil gerne sådan se stærk ud. Så skal du først komme ned i den vægt, du gerne vil ligge i. Og lige nu, der ligger jeg lidt over den vægt, som jeg synes er flot til mig. Fordi jeg tror det eller ej, det kan godt være, at jeg sidder her og ser sådan meget slank ud. Det hører jeg kommer til at lyde mega underligt. Når jeg sidder ned og slutter på dagen, så er der altså sådan 3 deller på min mave. Og det bliver jeg faktisk bare lidt træt af. Altså sådan, så ja. Jeg er stadig normalvægtig, men jeg vil gerne bare lige lidt ned i vægt, sådan, så der
frikadeller deller over det hele. Det var også begyndt at være sådan, at jeg hver gang sad ned, så skulle jeg næsten åbne mine bukser. Og det synes jeg bare var lidt irriterende. Jeg ville bare gerne ikke tænke over det der. Så det, som hende her sagde, det var, man skal først komme ned i den vægt, man gerne vil ligge i. Og så skal man begynde at bygge på i form af muskler, ikke? Og lige nu, der træner jeg egentlig ret meget sådan løfter og vægte og alt det der. Og det har jeg også tænkt mig at blive ved med at gøre. Men lige nu, der vil min største fokus være på kosten. På kosten? Kæft, hun københavner. Der var i hvert fald en gang, hvor jeg så, at sådan der 80% af din krop, det er vitterligt, hvad du spiser. Og de resterende 20%, det er sådan, hvad du træner og sådan. Så kosten, den har bare sindssygt stor sådan impact i, hvordan du ser ud. Så kosten vil altså være mit første fokus. Punkt. Og det er også derfor, at den her video kommer til at være lidt en what I eat in a day. Men så var jeg faktisk også i fitness med min mor i mandags. Og så stillede jeg mig op på den der vægt, de har i fitness. Og der vejede jeg altså sådan 70,8 kilo. Og nu skal I selvfølgelig heller ikke sammenligne min vægt med jer. For det kan altså man er bygget totalt forskelligt. Det kan også godt være, at mine knogler er meget tungere end dine eller lettere eller whatever. Der er så meget, der afgør en vægt. Og mit tip til jer er egentlig også bare at lade være med at veje jer. Men det har jeg bare lige valgt at gøre, sådan, så jeg kan følge med i min udvikling. I hvert fald, jeg varede mig, og jeg varede 70,8, og det skal lige siges, jeg har altså aldrig varet over 70 kilo. Jeg har altid ligget på sådan 65 kilo, og det er også der, jeg sådan føler mig bedst tilpas, når jeg ligger, måske lige lidt under. Men jeg har aldrig ramt de 70 kilo, og det har jeg altså nu. Så det er derfor, at jeg tænkte, nu skal der lige ske noget, og nu skal jeg lige prøve. Fordi det bliver også en udfordring til mig selv, og det bliver ret sjovt, føler jeg. Fordi sådan, jeg har sådan god motivation til det. Så jeg har altså begyndt at bruge den app, der hedder Livesum. Den er totalt genial. Det er ikke nogen reklame eller noget. Men den skræddersyr ligesom, hvor mange kalorier du skal have om dagen for at nå din målvægt. Og jeg er derfor på en 1500 kaloriers plan. Og ja, den ser faktisk sådan her ud. Der er lidt sådan en startside, og så er der forskellige måltider og vand og motion. Den er faktisk totalt genial. Det er i hvert fald den app, som jeg bruger igennem det her. Og med hensyn til træning, så spiller jeg også håndbold, så jeg får sådan rørt mig ret meget. I mandags, der var jeg fitness med min mor. Tirsdag holdt jeg sådan en hviledag. Onsdag, der var jeg til håndbold. Torsdag var jeg i fitness igen bare alene. Fredag, der holdt jeg også hviledag, men det var sådan lidt min cheat day, fordi jeg var til julefrokost. Lørdag lavede jeg ikke en skid, det var i går. Og her i dag, søndag, der skal jeg til håndboldkamp, så der skal jeg også spille håndbold. Så som I kan se, så får jeg sådan trænet sådan 4 gange om ugen-agtigt, og det er også sådan det, jeg rigtig gerne vil. Og det kan man også indtaste i den her app. Og så kan man også, når man jo længere man kommer, så kan man se på sådan en kurve, om man sådan har tabt sig og sådan noget. Og i den her app, der kan man faktisk også vælge, om man gerne vil tage på, eller om man bare gerne vil have en lige vægt. Den hjælper dig i hvert fald med at holde styr på kalorierne. Jeg skal lige lave sådan en advarsel, fordi at nogle gange, så kan det alt det her kalorier godt blive sådan lidt for meget. Man kan begynde at tænke alt for meget på det, og det er selvfølgelig slet ikke det, som jeg gerne vil sige til jer, men det her, det er en udfordring, som jeg selv har valgt at tage op, og derfor vælger jeg at gøre det på den her måde, fordi at hvis man gerne vil få en udvikling, så skal man allerførst kigge på kosten, og det har altså meget at gøre med de kalorier, du indtager, fordi at hvis du gerne vil tabe dig lidt, så er du nødt til at ligge i et kalorieunderskud til din ligevægt. Ja. Det skal lige siges, jeg er slet ikke ekspert på det her, det er vildt bare min egen erfaring, og hvad jeg sådan lidt har fået googlet mig frem til at se de andre videoer og sådan noget. Når jeg så ligger på den vægt, som jeg rigtig gerne vil ligge på, så vil jeg gerne bygge på med muskler og træne og gå mere sådan specifikt i træningen. Og nu er det jo også jul. Det er faktisk den 5. december i dag. Og det vil altså også sige, at jeg har lidt julekalender histopis, som faktisk skal åbnes. Og jeg har faktisk også 2 chokoladejulekalender, men det må man altså godt. Fordi at det er jo heller ikke et fængsel, og you only live once. Det skal man også huske på. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal spole tilbage i morges, fra da jeg skulle åbne mine julekalender. Men det er jo blevet december, og derfor har jeg nogle kalendere, som jeg skal åbne i dag. Jeg har også den her kalender fra Ritual, så jeg må hellere lige skrive reklame, fordi jeg har modtaget den, men prøv at se, hvor sej den er. Så tænder man den her, og så kommer der sådan her søde lys. Den er virkelig flot, den her kalender. Og hvert år, så laver min mor en pakkekalender til mig, hvor hun finder 24 pakker, og det er mega sødt af hende. Og den her har min oldemor lavet til min mor. Min mor hedder Gitte, så det var hendes mormor, der lavede den til hende. Men det er den 5. december i dag. Jeg elsker Kinderchokolade. Det er seriøst den bedste chokolade, der findes. Et Kinder Surprise æg. Oh my god. En hest. Nej. Og så skal jeg også skrabe den her. Det er også anden søndag i advent, så jeg skal også skrabe den der. Et juletræ. Jeg har altså allerede 4 juletræer. Det går altså ret godt. Og anden søndag i advent. En engel. En engel. Den har ingen værdi. Ej, men jeg kan også lige prøve at skrabe den her. Bonus. Skrab et snifnuk symbol og vind 10.000 kroner. No, skrabte jeg en vente? Er
der nogen, der nogensinde har vundet et stort beløb i de her? Jeg får dem hvert år, og jeg har aldrig vundet noget ud over en 50'er. Videre. Så skal vi finde 5'eren, og den er faktisk... Hvad står der? Light this candle on the second Sunday of December for a merry moment of pure tranquility with the warming scent of imperial rose. Det her, det fik jeg faktisk 1. december, så det er nok et nyt lys. Og det var det samme. Det dufter godt. Så. Og så skal jeg åbne den her fra min mor. Ej, hvor fedt. Det er til et AirTag. I går der fik jeg selve AirTagget fra Apple. Det er faktisk en GPS, så kan du hænge dem i dine nøgler, lægge dem i din pung, i din taske, på din cykel. Og så kan du sådan se, hvor det er, og du kan også få den til at afspille en lyd, hvis du ikke kan finde dem. Eller... Det er mega genialt. 1. december der fik jeg et batteri. 2. december der fik jeg... Jeg har fået snibboldskugler, de der sliknogen. Lige nu der har jeg navngivet den her håndtaske, så den ligger i min håndtaske. Jeg håber, I nød lige at se mig åbne alle mine julekalender. Måske kommer jeg også lidt julestemning. Men nu synes jeg faktisk bare, at vi skal spole tilbage til, da jeg skulle spise min morgenmad. Så her får I lige, hvad jeg laver til morgenmad. Ristet fuldkornstoast, noget klovborg, mellemlageret ost ovenpå, fordi en god gammeldags ostemad er sgu meget god en gang imellem. Og et blødkogt æg, eller sådan et smilende æg, som det hedder. Okay, men det er ret smart, for jeg går bare ind i den her app, og så trykker jeg på tilføj morgenmad. Og hernede, der har vi altså det, som jeg plejer at spise. Og det er faktisk bare, fordi jeg har scannet stregkoden på de varer, som jeg har. Men noget fuldkornssandwichbrød, noget klovborg, mellemlageret og et frilandsæg. Og det her fuldkorn sandwichbrød, det har jeg 2 skiver af, så det er 222 kalorier. Og som I kan se, er der sådan en smiley'er på, hvor god appen synes, det er. Men det er altså min morgenmad, og det er så i alt 370 kalorier. Man kan også lige tage et billede af det her. Så er jeg et billede af det. Men yes, det er min måltid i dag, og min app er rigtig glad, fordi at det er den helt perfekte mængde kalorier, jeg får her til morgen. Eller det er så ikke så meget morgen længere, men ja, der skete jo lige noget. Nu vil jeg faktisk bare tage min morgenmad, og så vil jeg gå ind og se Singletown, fordi det er søndag, så der er kommet nogle nye afsnit ud. Der er kommet 2 nye afsnit ud, som jeg rigtig gerne vil ind og se. Så jeg tager lige min vand med mig, og min morgenmad. Okay, så klokken den er faktisk blevet... Hold kæft, der er meget herinde. Klokken den er blevet lidt i 2, og jeg skal altså mødes med mit hold ved hallen klokken 3. Der ligger i Rødovre. Og jeg er nødt til lige at få lidt frokost. Jeg er slet ikke sulten, fordi jeg spiste ret sent morgenmad, fordi alt det der hul om hej skete. Men nu tænker jeg bare lige, at jeg laver et stykke rugbrød, og så må jeg spise noget, når jeg kommer hjem fra kamp. Og så må jeg spise aftensmad sent. Så nu rister jeg altså lige et rugbrød. Lige nu der tænker jeg bare lige, det hurtigste det er at lave en avocadomad. Der er også sådan god fedt i den der avocado, for hvis jeg skal ud og give den gas, du ved. Men ellers så laver jeg faktisk noget tunsalat, og det er altså bare det her tun i vand. Og det er mega smart, inde i appen, der scanner jeg bare de her til 3 rugbrød, og der kan man bare bruge sådan en helt ind. Men jeg plejer faktisk bare at bruge sådan en her, blande det op med noget mayonnaise, noget rød peberfrugt og nogle cornichoner. Det smager altså sygt godt. Det er min app sygt glad for, og det er heller ikke sådan sygt mange kalorier, men det smager godt, det mætter godt, og jeg synes, det smager godt. Og så plejer jeg faktisk altid at krydre min tunsalat med det her hvidløgspulver. Det smager altså sygt godt. Det fik jeg ikke lige lavet i dag. Det var faktisk det, der var meningen. Det kan være, at jeg laver det, når jeg kommer hjem fra kamp. Fordi jeg splitter lige min frokost lige op i 2, faktisk. For jeg kan ikke nå andet. Altså, klokken bliver lige på sygt mange. By the way, det her, det er mit ultimative yndlingsrugbrød. Altså, det er næsten... Det er kun det rugbrød, jeg spiser. Det er Schulstad Skovmand med fuldkorn og bløde, saftige rugkerner. Og rugbrød er jo altid godt til guns. Men i går, der var i Netto, så der fik jeg også lige købt nogle spisemoden. Avocado. Det er jo så smart, at en halv avocado passer perfekt til
til en skiverrugbrød. Så jeg vil lige skære den her op. De er faktisk også sjove. Altså sådan, hvad fanden har man troet det var? Det ligner vitterligt en mukken kartoffel. Altså, nu er mit rugbrød ristet færdigt. Jeg rister faktisk altid mit rugbrød. Og så tager jeg lige den her avocado ud med en spiseske her. Som om I ikke ved, hvordan man gør det her. Det kan jo godt være, at der sidder nogen og tænker, jeg har aldrig spist avocado. Men det smager altså sygt godt. Især med det, som jeg kommer til at tage ovenpå lige om lidt. Og så skærer jeg bare lige den her avocado i nogle skiver. Det smager altså også sygt godt med et spejlæg ovenpå. Det er virkelig et tip, det fik jeg seriøst hver dag til morgenmad i 9. klasse. Og så tager jeg noget hytteost. Fordi det har jeg set, de gør på sådan nogle caféer i København. Så kommer der lige en lille klat af det. Det er der vitterligt, så der er næsten nærmest ikke nogen kalorier i. Og så nogle gode cherry tomater, som jeg lige chopper op. Tag lige en halv mere. Og den bedste salt. Så var der lige en hurtig avocado-mad her, som lige kan give mig lidt energi til, når jeg skal spille kamp. Den her mad, den kan min app også sygt godt lide. Det er bare glade smiley'er ved alle ingredienser. Det skal gå om 10 minutter. Klokken den er 6:30, og jeg er mega sulten og tørstig og det hele. Jeg har som sagt lige været til håndboldkamp, og det gik faktisk meget godt. Altså, vi tabte, men det var mega fedt. Jeg synes i hvert fald, at vi spillede mega godt, og jeg fik også sådan lidt ro som en træner, så... I hvert fald fucker man taber, jeg synes det er mega fedt at spille. Så er jeg stadig lidt sådan harpiks-agtig herinde i min... min julestue. I hvert fald, jeg er sygt sulten, og ja, jeg troede faktisk, jeg ville være hjemme meget tidligere, sådan, så jeg kunne sådan splitte min frokost op. Det bliver lidt kaos, what I eat in a day, det her. Men jeg har faktisk også scoret nogle kalorier på at være til kamp, fordi jeg selvfølgelig har forbrændt en masse kalorier. Inden på min app, der har jeg nemlig tilføjet motion. Så har jeg bare tilføjet håndbold cirka 35 minutter, fordi det var, hvad jeg cirka var på banen, sådan i alt. Så 490 kalorier, siger min app, at jeg har brændt. Hold kæft, det var også hårdt. Plus den tæller de skridt med, som jeg har gået, fordi den er sådan koblet til min sundhedsapp, som tæller skridt mega smart. Så i alt, der har jeg faktisk forbrændt 572 kalorier i dag, og det er sgu alle tiders. Der står i hvert fald, at jeg har 1358 kalorier tilbage. Og jeg tænker faktisk bare, at jeg laver noget aftensmad nu. Jeg skal lave sådan nogle mini-pizzaer. Så jer, der er flyttet hjemmefra, I kan lige få lidt inspiration her. Det er i hvert fald en god, nem og hurtig aftensmad, som også smager godt og midter. Og så tænker jeg, at hvis jeg bliver sulten senere i dag, så kan jeg altid lave nogle tunmad eller et eller andet. Det ser vi på. Nå, men det man skal bruge til de her mini-pizzaer, det er sådan nogle her grove pizzabrød, noget tomat koncentrat, revet mozzarella og nogle af de her kylling i tern. Og ja, det er bare fordi, jeg godt kan lide at putte kylling oven på mine pizzaer. Jeg vil gerne lige vise jer, hvordan jeg laver det der med stregkoden. Det er faktisk mega nemt. Så det, der sker, det er faktisk bare, at jeg går ned her til aftensmad, hvor jeg så kan tilføje aftensmad, og så går jeg op i den her lille stregkode heroppe. Så kan man altså bare scanne den. Mega smart, fordi så kommer de præcise kalorier op for det her, som jeg spiser. Og så har den jo så taget per skive, og jeg tager så 3 mini pizzaer. Og det kan man bare gøre med det hele. Og så kan jeg så se, hvor meget min aftensmad er i alt. 722 kalorier. Jeg har tændt min ovn på 200 graders varmluft. Så drysser jeg også lige lidt oregano ud over. Og en lille smule groft salt. Så er de lavet, og så skal de faktisk bare ind i ovnen. Så. Jeg har ikke lige en bestemt tid på dem. Jeg holder faktisk bare lidt øje med dem, og jeg glæder mig. Jeg skal bare se Jesus og Josefine. Den er altså abnorm god. Wow, altså kan vi lige snakke om julekalendere fra 00'erne? Altså perfect. Absalons hemmelighed, Jesus og Josefine. Pakken, altså det bedste. Jeg ser også tidsrejsen, den kan jeg huske, den var jeg mega vild med. Den blev sendt i 2014, og der gik jeg i 6. klasse. Men når jeg ser den nu, så er jeg bare sådan lidt, det er bare lidt for fremtidsagtigt, ikke? Altså. Nu er de kommet ud af ovnen, og jeg gav dem cirka 8-9 minutter. Så nu er de lækre, lige til at spise. Jeg har bare så stadigvæk et afsnit af Singletown. Men jeg tror altså lige, at jeg vil se Jesus og Josefine. Find krybben. Yes. Sidder I godt foran fjernsyn? Er I klar til en rigtig julehistorie? Yeah. Ej, jeg har lige sovet. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg ved ikke engang, hvornår jeg faldt i søvn. Jeg vågner bare sådan her. Og jeg får det altid vildt dårligt, når jeg falder i søvn hurtigt, sådan, og vågner sådan, og jeg får sådan halsbrand og sådan kvalme og sådan noget. Klokken er 20 minutter over 9, og jeg er mega træt. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg tror, det er en blanding af, at der har været gang i den i dag. Jeg håber trods alt, at I kunne lide den her lille What I Eat in a Day. Det var meget bare
morgenmad, frokost, ret hurtig frokost, aftensmad. Men jeg er altså dejlig mæt, og der er ikke noget der. I hvert fald så vil jeg hoppe ind på badeværelset, fjerne min makeup, børste mine tænder, og så vil jeg lægge mig i min seng. Jeg har fået set Jesus og Josefine, jeg tror jeg fik set. Jeg fik set 3 afsnit, det var mega hyggeligt. Og så vil jeg faktisk bare sige tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, at I kunne lide den, og så ses vi selvfølgelig i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej!